2008, det var et år, rigtig mange erhvervsdrivende, vi husker. Jeg husker det rigtig godt, for jeg gik ned med et ordentligt brag i 2008. Rigtig mange gik ned med et ordentligt brag. Jeg havde en rigtig, rigtig god virksomhed, og jeg tabte 30 millioner danske overnight. Anyway, rigtig mange rige blev ekstremt rige. Rigtig mange rige blev fattige. Rigtig mange fattige blev rigtig rige. Dem, der tør tage chancer, når kurven knækker, jamen, de vender op og ned på deres liv, hvis de tror på det og virkelig arbejder for det. Se, 10 år skulle der gå, før jeg fik bygget min pæne formue op igen. Fik mit drive tilbage, fik jeg bygget det hele op. Og så kom COVID, og nu ser vi det endnu værre end 2008. Og det er nu, hvis du tør tage chancer. Altså, hvis det var, kunne jeg jump tilbage i 2008, og det var muligt dengang, så havde jeg belånt alt, hvad jeg kunne belåne i banken, og investere mine penge, og holdt dem, og troede på mit projekt. Jeg havde nok ikke gået ind i aktier. Jeg havde nok ikke gået ind i bitcoin. Men investere i for eksempel real estate, eller noget, du virkelig tror på, eller arbejder på, eller dig selv. Altså, dem, der tør tage chancer nu, de bliver vinderne på den lange bane. Det kan jeg godt love dig for. Og det er nu, du skal give den gas. Jeg investerer alt, hvad jeg har og ejer. Altså, som min mentor, Robert Kiyosaki, som ændrer mit liv, han siger, savers are losers. Selvfølgelig skal du have lidt til siden til, at du kan overleve, men du kan godt indordne din økonomi efter dine investeringer. Har du lyst til at investere med sådan en som mig og tror på mine projekter, så har vi stadigvæk noget tilbage på nogle af hotellerne, og vi står altså lige rundt om en højsæson, så det bliver rigtig, rigtig spændende. Russerne, kineserne starter med at komme ind i Thailand for 1. oktober. Du kan lige russerne eller ej, så kommer de. Aeroflot har lige bestilt 200 nye fly, så der bliver sat turbo på, og vores hoteller er klar til at tage imod alle de her turister, der kommer. Så vi håber og tror på et rigtig, rigtig, rigtig og ventet på og arbejdet hårdt på et enormt godt efterår og højsæson her i Thailand, som var helt til april måned, ikke også? Nu får vi se, hvad der sker, om man får dem banket op på de der 30 millioner turister. Man ved det jo ikke, vel? Altså, nu får vi se, men nu begynder der at komme fly til Norge, til Oslo, direkte med Thai Airways, og der er mere og mere efterspørgsel for at komme herud i varmen. Så og hvis du ikke vil investere i mig, så investere alligevel. Giv den gas. Tag nogle chancer. Altså de her, der går måske 10 år, så vender hele geschæften en gang til. Og det er der, du skal springe på som almindelig menneske. Og det er der, du virkelig kan bygge din formue op. God dag herfra.